Vi har haft en lille hemmelighed, og vi kan nok ikke skjule den mere. Okay. Jeg kan ikke. Vi skal være forældre. Jeg er nemlig gravid. Da-da! Kan man overhovedet se noget, altså? Du endelig skulle skjule det, så kunne du næsten ikke gøre det bedre, end du gør lige nu. Og Victor, han er faren. Du er faren. Nej, Victor! Okay, vi har snakket om det her. Han løber væk hver gang. Den 5. december, der havde vi et par dage haft lidt mistanke om, at det kunne godt være, at jeg var gravid, fordi min menstruation kom ikke, og bryster var lidt ømme, og store. Ja. Jeg blev ved med at udskyde og tage en test, for jeg tænkte, min menstruation kommer lige om lidt. Men så kom du hjem på arbejde en dag, og så kiggede vi bare på hinanden og var sådan, vi tager en test nu. Vi kan ikke vente, nu prøver vi bare at se. Og jeg havde så købt ikke bare én test, men rigtig mange tests, så jeg tror, vi kunne teste sådan 5-6 prøver af. Ja. Ja, jeg mener nok, jeg har et billede eller sådan noget, hvor jeg har en hel håndfuld af positive test. Og vi tænkte, nu prøver vi bare at filme det, og selvom at jeg sikkert ikke er gravid, så tænkte vi også, det ville være mega sødt at filme en video til vores fremtidige barn, hvis jeg nu var gravid. Fremtidige barn, det er vores barn. Ja. Det er barn, som kommer på besøg om ikke så længe. Kommer på besøg? Lige om lidt, så kommer det, lille skat. Så vi valgte at filme vores reaktion, og det er jeg glad for, at vi gjorde. Så den tænker jeg lige kan få lov til at se her. Jeg tænker, vi tager en af hver af de her. Den kan du lige åbne. Så går jeg ud og tisser i en kop imens. Jeg håber, jeg kan ramme. Hvad hvis du skal være skænder bagefter? Ja, det gør jeg. Vil du vise tisset her? Jeg tager en mørk kop, så kan du ikke se. Jeg vil ikke have lyst til at se dit tis. Det er meget værre, tænker jeg. Ja, det er selvfølgelig rejligt. Ja, nej, vi har været sammen længe. Det er vel også på tid at se dit tis. Hva? Hva? Det kan godt være, at vi skal smide den kop ud bagefter. Tag en kop, du ikke er glad for. Det er sjovt, da jeg var sådan 15, det var min største skræk nogensinde. Ved den ene, der skal der være to streger, og ved den anden, der er bare et plus, ikke? Mit hjerte går bank. Ja, altså, det er ret real lige pludselig. Hold da kæft. Jeg tager nærmest ikke engang binden om. Vi skal jo finde ud af det på en eller anden måde. Tillykke, skat. Tillykke. Det kan jeg slet ikke lige finde ud af. Hold da. Jeg har aldrig prøvet at være gravid før. Jeg har aldrig, så vidt jeg ved, heller aldrig gjort nogen gravid før. Ej. Hvor er det fantastisk. Hvor er det fantastisk. Nej. God damn, hvor er jeg god til det der. Også mig. Det kan du gøre. Også. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Ja, altså plusset kommer nu. Ej, det er bare ikke i tvivl. Jeg havde faktisk ikke rigtig troet det. Eller på en måde, så troede jeg det, men på en måde, så tænkte jeg, ej, så nemt er det ikke. Det bliver rigtig sjovt, det her. Den 5. december fandt vi ud af, at vi skulle være forældre. Glæder jul, Victor. Glæder jul, Victor. Glæder jul. Ej, og jeg bliver 30 lige om lidt, så må jeg ikke engang drikke eller noget. Det her, det ændrer jo bare alt. Er verden lige blevet lidt større? Forstår du mere? Sådan er det hele. Det giver bare mere mening. Det hele. Jeg har jo tendens til at være sådan bekymret normalt. Nu tror jeg faktisk lige, at min hjerte er sådan 1000 gange, så bekymrer jeg sådan nogen. Du kommer til at blive sådan en dejlig far. Ja, du er sådan verdens bedste mor. Tænk, at du skulle nå til et punkt, hvor du faktisk gerne vil have et barn. Det er jo faktisk det næste. Vi skal jo finde ud af, om jeg er faren. Det er du. Hvis der er noget galt med barnet, så er det sushien, jeg fik her forleden. Det er din risalamande drinks. Det klipper vi altså ud, det her. Det var sådan slet ikke skræmmende på nogen måde. Jo, det er det selvfølgelig, men slet ikke. Jeg tænkte 3 måneder siden, du har spurgt dig, hvad du drømte om allermest i verden, det var at blive en god mor. Jo. Det er sygt nok. Hvorfor vi snakker om, ja, vi tager det stille og roligt. To måneder. Vi tager det, som vi kommer. 3 måneder siden, du smed p-pillerne. Jeg troede, det blev skrevet. Positiv.
skal vi nok vente til. Ej, nej, du kommer aldrig til at få tisse lort over det hele. Ej, det er så vildt. Det er så vildt. Det kunne jo være, at test nummer 5, den er den afgørende. Okay, ej, så kommer det til at være en i december. Vi kommer til at gå i sommerbar. Ej, det er så hyggeligt. Det er perfekt. Januar, februar, marts, april, maj, juni, juli, august. Det er så hyggeligt. Ej, jeg kan ikke komme på smukfester. Ej, har du egentlig... Ja, jeg har ikke... Skal du til smukfest? Nej, jeg skal sgu da. Nu skal jeg da overhovedet ikke. Er du vanvittig? Kom lige så, jeg blev sådan... Victor, kan du... Har du mulighed for at komme hjem? Det er positiv! Surprise. Ja. Det var fuldstændig sindssygt. Ja, det var fedt. Det var en vild aften. At det ændrer bare alt. Jeg tror, jeg sov klokken 3 om natten. Kunne vi overhovedet sove? Nej, ikke. Det er svært at finde et ord for... Hvad det vil sige at få den følelse af, at hele ens verden bare bliver ændret. Ja. Og hvad skal vi så nu snakke om? Vi har downloadet sådan en app, som viser os, hvad frugt barnet det er hver uge. Og lige nu er barnet et granatæble, 25 gram, 18 cm høj, og så er der kun 160 dage tilbage. Så jeg er 42,9% igennem graviditeten. Åh, oh, det er stærkt. Det går så stærkt. Jeg synes, det er stærkt. Men også, jeg er meget overrasket over, at jeg troede, man ville kunne se meget mere. Ja. Første trimester, ikke? Det var jo i december måned blandt andet. Der, som I nok kunne se, så var jeg ikke så aktiv heller. Og det var fordi, jeg havde det så dårligt i starten. Altså jeg havde kvalme konstant, og jeg var konstant træt. Anden trimester, det er fedt. Altså det er bedre, det er godt. Kvalmen den er aftaget en del. Og det er også fedt, at man begynder med så småt at kunne se, at der er en lille smule mave. Og det er ikke bare lige, når jeg er tyk. Det er ikke bare lige, at du spiser mange burger. Ja, præcis. Man skal også igennem en masse forskellige scanninger, når man er gravid. Der er blandt andet nakkefoldsscanningen. Vi var selvfølgelig lidt nervøse, fordi det er man altid, når man skal til en scanning. Man ved ikke, hvordan baby har det, så det var lidt spændende. Ja, det var interessant. Plus så skulle vi have lavet den her nede i Australien, hvilket for det første er ret dyrt, men også en lidt mere besværligt end at gøre det i Danmark. Helt sikkert mere bøvlet. Det var jo slet ikke planen, at du skulle være gravid lige nu. Planen var, at vi skulle hoppe i faldskærm, og vi skulle købe jetski, og vi skulle... vi skulle alt muligt, vi skulle søge, det kunne det være mig, der gør sådan noget. Det skulle have været den vildeste ferie, det her, hvor vi skulle have oplevet så mange sindssyge ting. Og ved du hvad, så må jeg bare ingenting. Turen blev en del anderledes. Men ikke dårlig, ikke dårlig. God tur, hvis du også kunne høre det. Fint tur, rigtig rart og sådan noget. Nakkefoldsscanning gik heldigvis rigtig, rigtig godt. Vi fik også nogle rigtig fine billeder taget. I kan se her. Vi fik at vide af hende, der scannede Rebecca, at barnet var lå exceptionelt godt. Ja. Og var exceptionelt fotogen. Ej, du havde også et moment ind til den der scanning der. Åh ja, det er rigtigt. Ja, det var ret sindssygt, fordi at jeg sad og strak min arm. Sådan, jeg sad sådan og ømmede mig en lille smule og strak mig. Lige pludselig siger hun sådan, du kan du se, nu på strækker babies, og så vi strækker os på samme tid. Ja, det var lidt specielt. Egentlig så kan man godt finde ud af, hvad kønnet er lige nu. Men vi har valgt at vente til, når vi kommer hjem til Danmark, til at finde ud af, hvad det er. Men vi har en lille mistanke om, at det godt kunne være en dreng. Det, jeg føler, det er en dreng, men jeg vil selvfølgelig blive så glad, uanset hvad køn det er. Ja, jeg har altid tænkt, at det skulle være en dreng, jeg skulle have. Ja. Lidt at finde ud af, at man går videre, så tød det bare ikke noget længere. Nu var det bare, til at have familie. Det var det, der betød alt. Bare det er sundt og rask, så det at være så glad. Og det er selvfølgelig en kliché at sige, men det kommer lidt lige fra hjertet, når vi siger det. Jeg er faktisk også nysgerrig, om nogle af jer I har haft nogle sådan mistanker, så hvis I har haft det, så prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet. Jeg tror, vi har været ret gode til at skjule det. Jeg tror også, altså, du kom til at smide noget op for den bog, jeg har givet dig med Sofie Linde. Ja. Der var nogen, der var sindssygt skarpe. Der var en person på Instagram, der skrev til mig og spurgte, om jeg var gravid, fordi jeg havde den her bog. Det var lige før, vi skulle til Australien, hvor jeg filmede en kort story til min Instagram over, hvad jeg havde pakket til Australien. Og i min kuffert, der lå bogen med Sofie Linde, som blev givet mig. Jeg er i fuld gang med at pakke her til min tur til Australien sammen med Victor. Jeg håber virkelig ikke, den vejer for meget, den her kuffert. Så der var en meget skarp seer der, så du havde ret. Det er jeg. Men der var faktisk ikke andre, der rigtig havde skrevet. Det her, det var det allerførste babytøj, jeg fik af min søskende i julegave. Det er så småt. Endnu sidder i valentinsdagsgave, da Victor han gav mig den her. Det er fra vores yndlingssted i Australien, hvor vi også skal tilbage til lige om lidt, faktisk. Så sød, og så står der bare en bag på. Den følelse, jeg skulle købe, i hvert fald for mig, som gut, det er det der med at købe barnetøj. Det føles ret vildt. Det er som om, at hvert skridt, vi tager imod, hvor vi forældre, jo mere og mere virkelig bliver det, jo mere og mere sindssygt bliver det. Ej, bliver jeg helt rørt igen.
Jeg ved ikke, hvor meget mere vi har at sige. Det var i hvert fald bare det, at vi skal være forældre, og vi glæder os, og vi er glade. Og det bliver et sommerbarn. Ja, den 7. august. 7. august. Jeg har også begyndt med at mærke en lille smule sådan tumlen inde i maven, så jeg tror, man begynder med at kunne mærke den lige så stille. Det er så magisk. Nå, tak fordi I har set med. Men vi ses bare igen i min næste video. Hej! Mwah! For baby. Yes! Vi fik den!